På det her kursus, der lærer jeg dig, hvad no-code-værktøjer er, og hvordan du selv kan gå fra din idé til rent faktisk at få bygget den, lanceret den og testet den med de første kunder. Lad os lige tage og kigge på, hvad no-code helt præcis betyder. No-code, det handler om at bygge digitale løsninger uden at skrive kode. Det vil altså sige, at i stedet for at skrive en masse bogstaver på en sort skærm, så programmerer vi løsningen visuelt ved at drag and droppe og klikke og konfigurere. Det betyder altså, at det er næsten ligesom at bygge med Lego. Så forestil dig, dengang du måske byggede med Lego, da du var yngre, hvor du købte et Lego-sæt og kunne sætte de her forskellige byggeklodser sammen. Det er det samme, når du bygger med no-code. Du køber dit Lego-sæt, du bygger det, og du er så fri for selv at støbe klodserne først, som man for eksempel gør med kode. På den måde så er det meget hurtigere for dig, meget nemmere for dig at komme fra idé til færdig app, der kan lanceres på markedet. Synes du nu, at det næsten lyder for godt til at være sandt? Så hæng lige på, fordi nu tager vi lige et kig på, hvad man egentlig kan bygge med no-code, og hvor no-code også har sine begrænsninger. Først og fremmest så er no-code genialt i fasen, hvor du højst sandsynligt står lige nu. Du har en god idé, den lever ikke ude i verden, og du skal altså have bygget et minimum viable product eller en fungerende prototype, som du kan få testet med dine brugere. Du kan bygge alt fra directories, altså hvor man viser information, eksempelvis festival apps, eller information omkring dit specifikke fagområde. Det kan også være apps, hvor man logger eller tracker information. Det kan være sådan mood trackers, hvordan har min dag været. Det kan være apps ned til træningslokalet, hvor mange gentagelser har jeg taget af en given øvelse osv. Men det kan også være mere komplicerede systemer og platforme, som f.eks. sociale medier, som vi kender det fra Facebook og Instagram osv. Markedspladser eller Airbnb eller Den Blå Avis. Og så kan det være alle mulige andre former for platforme. Det vigtige for mig, at du forstår her, det er, at med no-code, der kan du bygge fulde løsninger, der både har design og data og har funktionalitet. Det er altså ikke ligesom tidligere, hvor man kun kunne bygge visitkorts hjemmeside ved at drag and droppe. Men du kan ikke bygge fulde Facebook- eller Airbnb-applikationer med millionvis af brugere, der performer virkelig hurtigt, når der sidder 1 million aktivt på siden på samme tid. Men hvad du til gengæld kan, det er at bygge dit minimum viable product, og så kan du bygge alle de efterfølgende versioner, hvor du får 10 brugere på, 1000 brugere på, 10.000 brugere på. Og hvis du er i den fase lige nu, hvor du kun har din idé på et stykke papir, så vil jeg også anbefale dig, at du ikke bekymrer dig så meget omkring skaleringsfasen, og hvad nu, hvis jeg bliver en stor succes. Lige nu handler det om, at du får taget din idé og gjort den til virkeligheden. Derudover så er det vigtigt at huske på, at bare fordi vi bygger med no-code-værktøjer, så betyder det ikke, at det er nemt. Du skal stadigvæk lære at tænke som en programmør, nørde data, opsætte design og forstå, hvordan man opsætter for eksempel if-then-else-logikker i din funktionalitet. Det er en læringskurve, men jeg lover dig, at den er ikke lige så stejl, som det er at skulle lære at skrive kode, og det betyder altså, at du hurtigere kommer væk fra at lære værktøjerne til rent faktisk at udgive din allerførste app. Og det gode er, når du først har lært at no-code, så venter der altså iværksætter superkræfter fra nu af og resten af din iværksætterkarriere, uanset om det er den app, du arbejder på lige nu, eller om det er en ny idé, som du skal have lanceret på markedet. I det her kursus, der tager jeg dig igennem 3 sektioner. Først skal du forstå no-code-landskabet. Hvad handler no-code egentlig om? Hvad er det sådan mere specifikt, man kan bygge med no-code? Så i sektion 2, så bygger vi 2 apps, så du forstår fremgangsmåden i at udvikle med no-code. Det er ikke så vigtigt, at din idé matcher med de 2 apps, som jeg kommer til at bygge i det her kursus. Det vigtige er, at du gennemgår de her 2 apps, bygger dem sammen med mig, så du forstår, hvordan man bygger apps med no-code. I den 3. og sidste sektion, der tager jeg dig igennem nogle helt konkrete skridt for, hvordan du selv går ud og omsætter din egen idé til en app. Så hvordan vælger du det rigtige værktøj og kommer i gang med selv at bygge din idé. Og
Ikke mindst så får du adgang til min no-code genvej. Nogle gange så kan det være helt uoverskueligt at sidde inde på Google. Der er rigtig mange, som i dag skriver, at de har no-code værktøjer, og som kan løse lige præcis din idé. Jeg har lavet alt det hårde arbejde for dig og samlet de bedste ressourcer i no-code genvejen, som du får adgang til, så du både kan se, hvilke værktøjer jeg anbefaler, men også andre læringsmaterialer, YouTube tutorials, som du kan gå i krig med efter det her kursus. Efter kurset ved du altså, hvordan du skal gå i gang med at lære at no-code, sådan at du kan gå ud og bygge lige præcis din idé og få den lanceret på markedet. Jeg håber, at du er blevet nysgerrig og måske endda ret begejstret ved udsigten til at skulle lære at bygge med no-code, så du endelig kan gøre din iværksætteridé til virkelighed.